Jeg har altid selv synes, at noget af det pæneste, man kunne sige om mig, det var, at jeg havde fuldstændig fortræffelige, vidunderlige og meget kloge og dygtige venner. Det har vi faktisk et rigtig godt eksempel på her. Fordi en af mine meget gode venner, George, som også leger med, når jeg er ude at lege skyttegrav, han slår i virkeligheden med sine folder i middelalderen, og han har begået det her lille apparat. Det er en kopi af Johann Gutenbergs trykpresse fra 1400-tallet. Vi har ikke nogen dokumenter, der viser, hvordan lige præcis Gutenbergs trykpresse så ud, men det er altså samtidig illustrationer, den her er baseret på. Så er det ikke Gutenbergs, så er det i hvert fald en i tidens stil. Det er fuldstændig, som de så ud, de her maskiner. Og det er virkelig ret imponerende. Det, der sker, det er, at man starter med at skære en træblok eller at sætte den bogside, man gerne vil have trykt. Så lægger man den hernede, den her ovenpå, og så sværter man blæk på sin trykside, lægger papiret ovenpå og ruller det forsigtigt ind der og tager fat og bum, maser ned. Og bum, så har man en trykt side. Det er selvfølgelig noget, der tager temmelig lang tid. Man kan kun trykke én side ad gangen, men set i forhold til, som man gjorde før, og side møjsommeligt med en gåsepen og afskrive bøger i hånden, så er det altså lige pludselig voldsomt hurtigt. Det bliver meget, meget hurtigere at trykke bøger, end det havde været at lave dem i hånden. Derfor bliver det også meget billigere. Det betyder, at så er der lige pludselig langt flere mennesker, der har adgang til bøger og lærdom og viden, end der havde været tidligere. Før det her, der var bøger noget, der kun var for meget, meget rige mennesker. Og ejede man tre bøger, så var det et ret imponerende bibliotek, man havde. Almindelige mennesker havde slet ikke adgang til den slags. Det har de heller ikke, sådan umiddelbart i kølvandet på Gutenberg. Men mellemklassen, købmænd, folk, der er relativt velstående og sådan noget, de har pludselig muligheden for at gå ud og købe en bog eller to måske. Så viden bliver spredt på den måde her. Gutenberg er jo vanvittigt berømt på grund af den her opfindelse. Men faktisk, så er det ikke trykpressen, der egentlig er Gutenbergs store opdagelse. Fordi den havde man nemlig i forvejen. Det kan vi se her. Det, der er nyt med Gutenberg, det er de her. Det er de enkelte satser, typerne. Det betyder nemlig, at man kan sætte en hel side. Man behøver ikke sidde og skære omhyggeligt og møjsommeligt hver eneste bogstav ud. Man kan sætte typerne op med et bogstav ad gangen, fuldstændig ligesom man gjorde med aviser til langt ind i det 20. århundrede. Så får man den side, man gerne vil have, så trykker man den, bong, og så kan man skille med igen i de enkelte bogstaver, og så kan man starte forfra. Det er i virkeligheden det, der er revolutionen i det. Det er slet ikke bogtrykken, det er de bevægelige typer, de løse typer, der er det nye her. Men det er altså også virkelig en revolution. Det er den ene af de to store revolutioner, der er inden for litteraturen, for bogkunsten i middelalderen. Den anden, det er simpelthen bogen. Det er selve det, at man overhovedet har et bogbind, altså sider, der bliver bundet ind i et omslag osv. For i starten af middelalderen, der havde man skriftruller, som var forfærdeligt bøvlede og rodet og slid enormt meget på det. Så der sker virkelig, virkelig meget med lærdom i middelalderen. Hold øje med George og hans pressemaskine. Hold øje med Preloprint, der producerer og trykker kopier, vidunderlige kopier af middelalderlige manuskripter. Og det er i virkeligheden ikke engang kopier, det er moderne remakes. For de er fremstillet helt fra bunden og fuldstændig på samme måde, som man gjorde i middelalderen. Jeg er stolt af mine gode venner her.